Den 18. januar 1921 begyndte fastfood-historien i Danmark. Der kom de første pølsevogne frem i Københavns åbne gader. Pølsevognen er i dag et symbol på Danmark og danskhed, trods at fænomenet stammer fra Tyskland. Menuen har altid været den samme, nemlig ristede og kogte pølser i forskellige varianter, med tilbehør som ketchup, sennep, ristede og rødløg, agurksalat og brød. I starten var det en helt åben vogn, der blev skubbet rundt med håndkraft. Siden blev det bygget halvtag over for at beskytte pølsemanden fra rusk og regn. I dag er det en helt lukket vogn med motor og egenstrømanlæg. Bangs pølsevogn er blandt landets bedste. Hans pølser er så gode, at han i år 2008 vandt æren af at være Fyns bedste pølsevogn. Jeg laver god mælk fond, jeg laver varm pølse og varm brød. Jeg laver rense, derfor det er god kvalitet også. Derfor jeg vandt den her. Min Langland pølse, det er rigtig godt også. Det er lokalt. Fordi på Fyn, de siger Langland pølse kan på knæk. Bang Lee har boet i Danmark i 28 år. Efter en arbejdsulykke, hvor han kom til skade med sin hånd, overtog han i 2002 pølsevognen ved havnen i Svendborg, men flyttede et par år senere til Midtbyen, og her har han gennem årene fået mange faste kunder. Den danske pølsevogn har det hårdt, da der er meget konkurrence på fastfoodmarkedet. Så hvor der i 70'erne var omkring 600 pølsevogne i Danmark, er der kun omkring 100 tilbage i dag, hvor de fleste befinder sig i København. En af de største konkurrenter i dag er McDonald's. Det er Danmarks største fastfoodkæde. McDonald's blev grundlagt i 1948 efter brødrene Dick og Mac McDonald, og i 1981 kom kæden til Danmark, hvor den blev åbnet en restaurant i Vesterbrogade i København over for Tivoli. I dag har kæden over 31.000 restauranter på verdensplan, hvoraf 86 af dem ligger i Danmark. En af de 86 danske McDonald's ligger i Svendborg. En af Svendborgs højt elskede fastfoodsteder er Pibegrill. Vi er i Svendborg på Linkenkærsvej, og jeg har forretningen Pibegrill. Vi sælger pølser og burger og halve kylling og pizzabrød og alt godt inden for fastfood. Jeg sælger nok flest pølser og hotdogs, og så alle kyllinger med pomfritter, og vores kyllinger, det er overstegte kyllinger. Herovre ved siden af der ligger der en kiosk over, og der har engang været et pibeværksted. Og så da man skulle lægge en grillbar, så synes man, at det kunne være en god idé at hedde Pibegrillen, fordi så vidste alle i nærområdet, hvor forretningen den var. Fastfood er billigt, vanedannende, hurtigt og i de flestes øjne lækkert. Det er grunden til, at vi danskere holder så meget af det.